jeres lager. Stil jer op på højre side af kysten. Tag højre hånd over kysten og sig op. Op, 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 op. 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 Godt. Når nu I alle sammen har fået jeres kyst op, så prøv at sætte jer på den. Og så lige så stille fra med fødderne, indtil I flyver. I kommer kun til at svæve et lille stykke over jorden. Måske husket at lande på fødderne. Det er sjovt. Ah! Giv mig den nu, Malfoy. Hvad? Du kan jo prøve at fange mig. Flyv, flyv. Nej, flyv nu.